YouTube, og velkommen til 3. episode af Minecraft Let's Play. Hej. Ja, og jeg ved ikke, hvorfor jeg er skiftet med titlen Minecraft. Men vi var i gang med at bygge vores hus, så det vil vi hjemme. Har vi egentlig sand? Ja, det gør jeg lige ned og hold. Det er lidt tid siden, at vi har optaget Ja. den her Let's Play, så det må jeg bare undskylde. Ja. Det må vi. Har du noget? Er der mad her? Ja. Jeg synes ikke, det her hus, det bliver så kønt af en eller anden grund. Altså, jeg ved ikke, om det er farven, eller hvad det er. Fordi det er sådan mørkt i mørkt. Nå. Det kan være lige meget til videre. Lad os bare se. Okay, og der skal bare glas ud de steder der, ikke? Ja. Det skulle være tykt glas, ikke? Nej. Det er spild. Ups. Jeg har sat... Jeg har sat 5 af de tykke. Hvis det er. Er sejt. Den her texture pack har grise... De er sådan mudder på sig. Sejt. Hvad er det for en? Traditional beauty. Nu prøver jeg også lige. Og der bliver et link. Eller... Jeg skal nok skrive, hvad den hedder. Så må jeg selv søge på den på Google. Hvorfor har du så sat tyk glas? Ja, det var det, jeg lige sagde. Jeg havde allerede kommet til at sætte. Okay, det er lige meget. Det er kun 5 stykker. Ja. De har da ikke mudder på, så har de. Ej, hvor uhyggeligt. De har lyserøde øjne på den, jeg har på lige nu. Den der traditional. Ja. Så er det fordi, det er en gammel opdatering af den. Ja, det er sikkert derfor. Jeg ved ikke helt, hvorfor den gør det, men hver gang jeg sådan bevæger mig lidt, så bevæger den af sig selv. Så derfor kommer jeg til at gå sådan her. Det er ret mærkeligt. Nu havde du lavet den der del. Ja. Nej, det har jeg lige lavet. Jeg var ude og fælde 3 for os. Okay, vi skal helt klart ned ad mine. Ja. Skal jeg lave nogle pickaxes til os? Jeg er i gang. Nå, okay. Og der skal nok komme nogle episoder op her i weekenden. Ja, det er faktisk fredag i dag, men vi havde ikke optaget i lang tid, så det havde vi lyst til. Ja, jeg ved godt, det var ret mange nu. Så skal vi ned og mine meget. Ja. Ja. Tak. Der er mere. Det er mange pickaxes.
1, 2, 3, 4, 5. Okay, det har jeg også. Ja, jeg har 2, der er ødelagte, og jeg har 4, der er helt. Du skal nok bruge fakler, Rasmus, tror jeg. Ja. Og skal vi ikke blive enige om, at vi holder os samlet? Ja. Det. Sådan. Fordi så kan det være lige pludselig, at jeg ikke kan finde vej op, fordi jeg ikke går med fakler. Hvorfor er det, at jeg ikke har noget skin lige nu, og du har? Det er sikkert lag. Jeg tager noget 9 svinekoteletter, hvis man kan sige det. Jeg tager noget 3 med. Okay. Og jeg skal også lige have nogle ekstra. Det kan jeg lave dem. Okay, lad os finde min. Men vi skal jo også komme tilbage hertil. Ikke. Så sæt du fakler på vejen. Nej, det er jeg ikke nok til. Det er fordi på vores computer, der er der ikke noget, der hedder F3. F3, det virker ikke. Det er dårligt. Der er heller ikke noget, der hedder F5. Nej, altså alt det der med... Altså hvis du trykker F3, så kommer der bare et eller andet dit tilstand på og sådan noget. Men hvis der er nogen, der ved, hvordan man kan slå det fra, så det virker igen, så må jeg gerne sige det. Eller skrive det. Vi har en Windows 8 og sådan en bærbar. Bare lige. Okay, vi vender tilbage lige om lidt, når vi lige har fundet ud af, hvordan vi skal kunne komme tilbage til. Vi ses lige om lidt. Hej hej. Tilbage. Vi har installeret Race Minimap. Yep. Det var sådan lige det, jeg kunne komme til omgang. Ja. Okay, du tager de næste bøffer. Ja, vi er lige i gang med at starte nogle bøffer, så vi kan gå ud og mine. Yep. Hvor mange bøffer har du lige nu? 11. Okay, så skal du have 2 til. For jeg har 13. Okay, vi får 1 hver. Mhm. Du tager bare den næste, hvis du vil have den. Så. Okay, vi går den her vej. Ja. Creeper. Okay. Creeper bag dig. Creeper. Kom med så lille creeper. Der så I så lige mig. I aktion. Det er en dårlig mine, det her. Undskyld. Au. Undskyld. Jeg glemmer hele tiden, at vi ikke spiller. Det var godt lavet det der. Det var det. Hvad er det? Det var bare, jeg sprang, mens du byggede en blok. Er det ikke vildt? Okay. Vi har senge. Ikke med. Så jeg kan lige tage nogle på. Ja. Jeg har et stykke uld. Jeg har 3. Ja, nu har jeg 3. Ja, okay, jeg sørger bare for min egen seng, fordi jeg har nu. Jeg har sådan. Ej, se, der er jeg lægger så meget. Hey, nu fik jeg mit skin tilbage. Godt. Vil du have uldet, så du kan lave sengen, eller gør vi bare det, når det bliver nat? Okay. Jeg har uld. Ej, et sejt bjerg. Prøv at se det, Rasmus. Der er slet ikke jord på.
Du skal nok. Og der er kold. Kig på det. Hvad er der? Jeg er i gang med at slå den til. Lækker og smart. Nu ved jeg ikke helt, hvad man må slå fra og sådan noget. Okay, jeg tror bare, jeg lige sætter sådan et lille, så vi altid kan finde herhen. Og så går vi ud og finder en mine. Se. Hvornår det bliver? Ja, vi kan bare gå over til det bagefter. Men der er jo kul på. Det har du ret i. Det var bare fordi, jeg synes lige, at jeg kan se en mine her, som der er jern i, og den ser også ret god ud, den her mine. Okay, hvor er du? Det er ikke Kan du se mig? Hvad? nej. Okay, jeg kommer lige op til det der træ. Sig dine koordinater. Nå. Jeg kan se dig. Jeg er her bag dig. Hov, vi skal stoppe nu. Så vi ses næste afsnit. Hej.